Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på. Hej og velkommen til endnu en udgave af Vinduesviskeren, som er vores ugentlige program, hvor vi zoomer ind på Brøndbys transfervindue. I dag, i sidste uge sad jeg i, var det Rostock, Kasper? Ja, i dag sidder, ja. I dag sidder jeg i Stockholm. Jeg burde nok have siddet i Polen, men det gør jeg altså ikke, fordi Lady Gaga kalder mere end Brøndby i aften. Og jeg har to gode gæster med i dag, som sædvanligt. Kasper Pedersbæk, velkommen tilbage. Tak skal du have. Og Farsam Abolhoseini, velkommen tilbage. Første gang i det her transfervindue. Ja, mange tak. Med, og en flot udtale efternavnet, vil jeg sige. Abolhoseini, ja. Det var, ja, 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 jeg synes, det var flot. Jamen, jeg har øvet mig på det mange gange. Jeg er stolt af dig. Vi har fået partner på det her program, og det er, som man også kan se i introvideoen, hvis man ser det her program på YouTube, så er det Magdal Glas og Byg, og det er Format Biograf. Kasper, du har været i biffen, har du ikke det? Jeg besøgte vores partner i mandags, da den yngste fyldte 4 år, og det var en ordentlig, fin oplevelse. Altså, jeg må sige, sæderne derude, jeg synes, altså, det er 12 i karakter for, at man lige kan køre dem tilbage og komme ned og ligge helt ned. Det er optimalt, især hvis man skal se en børnefilm, der trækker lidt ud, så som forældre, så er det godt at lige at kunne få benene op og hovedet tilbage. Det er sjovt, jeg er også lige kommet hjem fra biografen. Vi så Minions. Jeg så ikke særlig meget, fordi at jeg fik et opkald om, at Evander, der var blevet budt på Evander, så jeg gik ud, og så sad mine børn alene og så den der... Den der Allan, hvad hedder den? Jeg ved ikke engang, hvad fanden den hedder, den der film. Det er en dansk animationsfilm. Med Allan. Ja. Nå, ja, ja. Den så jeg intro til, så den, ja, ja. Det var noget med en UFO eller andet. Ja, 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 der er et mundt faktisk, hvor vi er. Ja. Yes. Okay, ja, ja. Og så ledes en lille detour. Så lad os komme i gang med, ja. Med den her program. Ja, det er rockervarmt. Og, I kunne også bare valgt at sætte det udenfor. Jamen, jeg har lige tjekket ind på hotellet efter at have gået rundt i 5 timer i 32 grader inde i Stockholm City. Så ja, jeg har det varmt. Men, ja, Kasper, du er en rutineret her. Men lad os komme i gang med programmet i dag. Lad os lige starte med sådan de ting, der er sket siden sidst. Ægidius, Jonas Ægidius, udlejet til HIK. Far, som det var dig, der breakede den. Hvad kan vi sige om det skifte? Vi kan sige, at det er jo det, der skulle ske. Det er jo ikke, fordi han er på vej væk på nogen som helst måde. Tværtimod, de vil gerne give ham noget seniorerfaring, og det får han derude. Om han så burde have spillet i første div i stedet for anden division, det må I diskutere. Men han skulle have noget seniorerfaring, og det får han ved at komme til HIK. Og ja, som jeg også skrev i mit tweet, så har Brøndby muligheden for at hive ham hjem om et halvt år. Det er jo ikke noget, som der har været fremme sådan officielt, men det er der. Og hvad siger du til det, Kasper? Giver det mening for Brøndby og for Ægidius? Ja, absolut. Altså, det er jo logisk skifte. Han er en 19 år, ikke? Jeg kan huske, om han er fyldt 20 nu. Men spilletid er alfa omega, og udsigterne til det i Brøndby, jamen altså, de er jo ikke eksisterende. Og altså, så er det fint. Og så kan man også se om anden. Fordi det står heller ikke skrevet i granit, at han skal være den nye første målmand, men man får prøvet ham af, og så får man set ham an. Og så vidt jeg kunne forstå, træner han stadigvæk i Brøndby en del gange om ugen. Ja. Så man kan sige, at man har jo hånd i hank med ham. Han får spilletid på seniorniveau, så der er ikke rigtig noget. Det er win-win for alle parter i det her. Ja, en anden detalje i den case er også, at det kom i stand via Kasper Ankergren, og det er noget med, at han er vist nok venner med HIK's målmandstræner eller et eller andet, så han kommer til at få rapporter ret indgående ud over den træning, han kommer til at se i Brøndby, ikke? Så ja, og når Mads Hermansen bliver skudt afsted, hvilket meget kan tyde på, hvis han bliver ved med at holde det her niveau, jamen så står han klar i kulissen. Og så kan man sige, at Brøndby har jo forlænget aftalen også med Lukas Siler, som stadigvæk kan stå kampe på U19, så han kan sådan set være denne sæsons Jonathan Ægidius og være tredje målmand og spille kampe for U19-holdet. Så på den måde er det jo en ret optimal løsning for alle parter. Lad os gå videre til endnu en afgang. Så skete det, skulle jeg lige til at sige. Men Brøndby har jo prøvet at sælge Pavlović før.
men det er ikke lykkedes. Var det ikke her, vi mødte det første gang for halvandet år siden, eller sådan noget, et år siden? Jeg tror faktisk, det var sidste sommer, talte vi om. Det var, at vi ikke følte, eller ja, vi fik information om, at han ikke var en, man satsede på, at træningsintensiteten skulle forhøjes, og den slags, og man nærmest havde givet op på ham dengang, ikke? Der kan jeg huske, at vi fik en masse skrald på de sociale medier om, at han gør det altså godt, og hvor fandt vi på det henne? Men, ja, endelig så kom man af med ham, ikke? Ja, altså, Brøndby prøvede jo at sælge ham, men det lykkedes jo bare ikke, må man sige. Faktisk, hvad kan vi... Prøvede de til det sidste at sælge ham? Ja, det gjorde de. Ja, jeg hørte inden, jeg tror det var dagen før, at jeg spurgte ind til, om hvad er der ophed med ham, eller hvad sker der, fik jeg en melding om, at der er en østrigsk klub, der kan ligge et symbolsbeløb, men nu vil man bare af med ham. Så man arbejder med to scenarier, det er enten at slippe ham til den her østrigske klub, eller ophæve. Og det gjorde man så dagen efter. Og Kasper, så kan du jo sådan kommentere lidt på det sportslige. Det er altså, vel det bedste for alle, at han kommer videre. Her i slutningen af maj efter sæsonen, da jeg lavede den her transferanalyse inde på 3 point, som jeg plejer at have gjort i starten af et vindue, der kommer næsten, og i slutningen, der skrev jeg, at Pavlović, han er lagt på jul og stejle, han er færdig i klubben. Serban har efter et fornuftigt aftryk i mesterskabssæsonen kørt helt ud på et tidsspor, og så skrev sol, måne og stjerne, hans fremtid ligger andet sted. Og der må bare sige, ja, sådan er det. Sportsligt i den sæson, man lige har gået igennem, jamen du, i modsætning til mesterskabssæsonen, man spillede ikke på hans kompetencer, man brugte ham ikke som den her, som jeg kaldte det før, special teamspiller, og det kunne man se på alle måder, alt målbart på Pavlović, det dykkede. Det er, ja, igen, det stod bare hakket i granit, at han ikke havde en fremtid simpelthen i et sportsligt setup, og så må diskutere hans niveau, men stadigvæk, han kunne det, han kunne, men Brøndby spillede bare på en anden tangent, og han er fortid, ja. Nu kan jeg ikke huske, om det kom med i sidste uges afsnit, som vi optog før eller efter, hvad hedder det, transferen, da vi genoptog der, men der nævnte jeg også det her med, at jamen, økonomien i det, jamen, hvis han var så eftertragtet, jamen, så var der jo klubber, der lagde penge på bordet. Når man ikke, altså når man ligesom skal støvsuge krone og skal prøve at finde bare en eller anden klub, der kan være interesseret, så er det jo bare, altså så er det jo lige så givetigt bare at ophæve og tage den, det hug i økonomien, som du må tage. Ja, men jeg tror ikke, om økonomien. Jeg tror ikke, han har fået alle sine penge med. Det nægter jeg tro på, at TV'en har sagt, jamen så får du alt med. Men omvendt så er der også, det er jo ikke at han er en kryptonit i en trup, men der er jo, der er ikke nogen grund til at have ham i en trup, hvis du ved, at han ikke kommer til at bruges, og det bare skaber dårlig stemning hele vejen rundt. Så skal man give afkald på ham og sige, okay, lad det koste, hvad det vil. Vi har taget vores beslutning. Og ja, så er det jo ligesom på handelsskolen, hvor man godt vidste, den der person i gruppearbejde, som aldrig lavede noget, ikke? Man har ikke noget imod ham, eller hende, for den sags skyld, men man vidste også bare, at det var freeriders, og altså, som far, som også siger, jeg forestiller mig det også, at man CV og Andrea Pavlović har kigget en anden øjne og sagt, CV har sagt, du får nogle af pengene med, til gengæld får du din frihed, og det har Pavlović sagt, ja tak til, fordi han omvendt, kan man sige, han får nogle af pengene med, men han får også sin frihed, fordi altså, han kan jo heller ikke bruge 2 år til noget, hvor han bare laver en airtech og sidder og fiser husleje. Nej, man kan sige, det var vink med en vognstang, da truppen til den første kamp blev udtaget, hvor der var 48 U19-spillere med, skulle jeg sige. Altså, i hvert fald rigtig mange unge drenge med, ikke? Og ikke ham. Og det har du været allerede gennem foråret. Altså, man er jo ikke i tvivl om det, og det, sådan har det bare været. Og det er sådan lidt akavet. Altså, det er sådan et forhold, der sådan, på en eller anden måde lidt for akavet lang tid om at slå op, i stedet for bare, at man bare siger, ja, sådan er det. Altså, så det er fint, han er ude, og det skaber på en måde luft og plads til både i truppen og plads til ny. Så er det jo ikke, fordi vi er blevet overdænget med rygter sådan siden, så vi tager fat i nogle af de gamle traver, som vi har haft op at vende før, far, som jeg ved, at du vil fortælle os noget om Andreas Maxsø i dag. Han blev jo skadet, og så tænker vi, okay, så han skifter råd til jorden. Ja, jeg er helt overbevist om, men det ved jeg også, at Maxsø også er et skifte den her gang nok er råd, fordi han kan ikke bestå et lægecheck, som det ser ud lige nu, selvfølgelig, af åbenlyse årsager. Men omvendt, så
så er det ikke fordi, der er nogen, kontraktforlængelse på vej endnu. Men det kan godt ske jo. Altså, det, den her fodboldverden, den er så forunderlig, at man skal aldrig sige noget med sikkerhed. Men, jeg vil godt sige lige nu, at jeg tror ikke, jeg nægter at tro på, at han skifter i det her transfervindue. Og så er der en god nyhed. Det er, at jeg har fået at vide, at han ikke er så skadet, som først antaget. Og der bliver gjort utrolig meget for at få ham tilbage på banen. Så meget, som man faktisk sender ham til udlandet for at genoptræne. Okay. Hos de bedste specialister, der findes. Det er jo meget godt. Jeg tror, ja, jamen, altså, hvis prognosen, den positive eller prognose holder, så kan han godt være tilbage om nogle uger før. Det tæller også særligt i det her efterår, som jo ikke er særlig langt, på grund af det her mærkværdige VM-slutrunde. Ja. Så er der en ting, vi lige skal runde i dag også, og det er jo sådan lidt, den er også begyndt at rumstere i de spanske medier. Daniel Vaz tager vi jo ligesom temperaturen på hver uge. Han rykker til Brøndby, det synes jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem han er, ham der, Vaz. Nej, jeg synes ikke, man har fornemt nogen rygter. Nej. Men far, som du jo, altså, du har jo skrevet meget også om Vaz, og taler tit med ham, når han er i landsholdslejren og så videre. Du kender jo Vaz en lille smule. Eller en lille smule, det ved jeg ikke. Du ved selv, hvor meget du kender ham. Men du kender ham, fordi jeg er træt. Har vi en update, eller har du en update på det? Ja, jeg har en fin update. Altså, det, som jeg også sagde i vores podcast, alle arbejder imod, at der skal komme den her transfer til Brøndby. Det er et utroligt godt tegn. Så når Brøndby gør det, og Atletico også gør det faktisk, og Daniel Vaz også gør det, og hans lejr, jamen så plejer den slags jo at ske, ikke? Jeg vil sige, at de er så langt, at de personlige betingelser for at skifte til Brøndby er på plads. Det kan jeg godt sige her. Så det eneste, der mangler, det er, at han får lov til at smutte fra Atletico. Og det kan han, når og hvis de henter en erstatning. Og det tyder alt på, at det vil ske nu her. Så jeg vil ikke... Ja. Jeg har to spørgsmål til det. Hvad i forhold til lønstrukturen i Brøndby? Hvordan kommer han til at passe ind i den? Har du noget bud på det? Det er sådan, det er noget, jeg har gået og tænkt over. Han bliver lønførende, selvfølgelig gør han det. Men bryder, det ikke, bryder det han ikke... lønstrukturen? Nej, det tror jeg faktisk ikke, han gør. Men jeg tror, jeg får en stor sammenhånd. Han kommer også hjem på forskerordning, skal vi huske. Ja, det gør han. Han har været ude i over 10 år, så... Men det er klart, at hvis han ville have penge, så tog han lige et år mere i Atletico, ikke? Klart. Penge har han nok af. Det er drivet og lysten til at komme til VM, der gør det her for ham. Og så er der også nogle personlige forhold, som jeg vil lade ham fortælle om en dag, ifølge mine informationer, der gør, at han gerne vil hjem til Danmark. Må ikke, der er nogle børn, der skal i skole? Det er også en del af det her. Du havde et spørgsmål mere, Kasper, sagde det? Ja, jeg tænker i forhold til transfersummen, om man arbejder mod en decideret fri transfer. Nu ved jeg godt, at der er ikke noget, der er frit i den her verden, men man økonomisk, i forhold til, hvor meget man skal kompensere Atletico, om man skal kompensere dem, eller om det kun, hvad skal vi kalde det, er Vaz, der skal kompenseres i forhold til en sign-on fee. Det bliver symbolsk. Brøndby er klar på at lægge... Lad os kaste 1 million euro op i luften her. Det bliver sådan noget i det leje der, han kommer til at koste. Så ikke noget vanvittigt. Det var også det, vi også hørte for hvad er det, en måneds tid siden, før jeg gik på ferie, så fik vi også at vide, og det gik CV ud og bekræftede over for dig, Nana, at der er jo ikke nogen udløb i Brøndby, og der er ikke særlig mange penge at gøre godt med i transfer, sådan kassen. Men det kan der jo komme. Og sådan et transfervindue som det her er jo ikke statisk, det skal vi hele tiden huske på, og det er derfor vi tager temperaturen løbende, fordi der er så mange interessenter med hver deres agenda. Der er jo ikke nogen, der vidste, at man kunne komme af med Pavlovic. Det troede man jo ikke, eksempelvis. Derfor åbner det op for, at der kan ske mere i Brøndby end det så ud til at gøre for en måned siden. Ja. Plus man altså kan også huske på, det er i hvert fald noget, som CV også understregede meget sidste år, det var det der med, at de spillere, vi har, skal også have chancen.
Og nu har vi ligesom haft en preseason, hvor Nils har set dem an, og hvis Nils så efter en hel preseason går til CV og siger, jamen prøv at høre, jeg synes vi mangler det her og det her, jeg har set de brikker an. Sidste sommer var det jo for eksempel Rezan Korlu, som man brugte ret lang tid på at se, jamen kan der ske et eller andet her? Og hvis Nils så laver sin vurdering efter en preseason, så kan det jo godt være, at han nu mere end for en måned siden synes vi mangler en angriber. Det kan jeg jo ikke. Altså. Det gjorde han jo i søndags tydeligt over for mig og dig. Vi spørger ham jo, hvorfor starter en 16-årig Oscar Svartov ind? Han siger, jamen det er fordi jeg ikke har nogen tier. Så han sagde det direkte, at det, der skal, og vi spurgte ham jo, hvad betyder det så det her, at det er ham der skal spille den, så der efterlyste han jo en decideret tier til Brøndby, så det kommer der. Det er jeg ret overbevist om, når han siger det så tydeligt. Og der kommer også en angriber, det ved vi jo, fordi Pavlović er væk. Det var to, og så ved vi, at Daniel Vaz også kommer, ikke? Eller der bliver arbejdet på, at Daniel Vaz kommer. Jamen, det er de tre der. Og så nævnte jeg i vores transfervindue, at der kan komme en centerback eller en centerforsvar mere. Men det er ikke særlig... Det står ikke så højt på listen som de andre tre ting. Mm. Hvad tænker du om det, Kasper, som Farsen fortæller? Med hensyn til, hvilken del af det? Altså, de forskellige... altså også det, Nils har sagt i forhold til en angriber, måske en tier. Altså det tænker jeg sådan, hvis man ser Brøndby, altså hvis man ser på sidste sæson, ser på foråret, ser på testkampen op den anden sæson, og for den sags skyld også kamp mod AGF i søndags, så er det jo ikke, fordi det er raketvidenskab, at det er de samme ting, der går igen. Det er de samme udfordringer. Så det giver jo mening, at man skal have en ind, der både... Altså i foråret var det Kvistgaard, som bar en stor portion af det på sine skuldre. Og det kan du bare ikke forvente, at det bliver ved af en 20-årig ung angriber. Altså han kan jo trods alt ikke forvente sig at skulle levere det samme niveau. Og rent chancemæssigt, jamen den chanceskabelse, man havde måske forventet og håbet på at få ved Greve, har jo ikke rigtig forløst sig i den sidste sæson, så man har brug for at få nogen til at, jamen, til at skabe de muligheder, der skal til for at vinde kampen, så jeg synes, det giver absolut god mening. Nu er startopstillingen lige kommet fra den her Brøndby's europæiske kamp, lidt. Det er lidt sjovt, Brøndby går tilbage 3-5-2, ser det ud til, i hvert fald med tre stopper, men Mathias Greve er heller ikke i startopstillingen. Altså det er meget hænge sin hat på, at han skal kunne spille den der 10'er en hel sæson, fordi det er der bare ikke noget, der tyder på lige nu, og vi ved jo heller ikke på hvilket niveau han så kommer til at ramme. Jeg synes 100% Greve skal have chancen, når han er 100% helt klar. Sikkert. Men det er også det, de havde lagt op til, at Greve skulle have chancen. Ja, det er virkelig uheldigt med det ribben der, fordi det var ham, den var lagt op til nu. Altså den var bolden man kastede op, han skulle bare serve, ikke? Men som du også hørte, vil jeg tro, at du også fik det indtryk fra vores samtale, vores snak med Nils, det er, at han siger, jamen, vi har ikke den oplagte afløser i truppen, så det var ikke fordi, at der var en, der var skadet. Så det var, han efterlyste simpelthen en direkte til 10'er position, i stedet for Oscar Svartov. Altså, ja, det er også i stedet for, men som supplement til. At den 10'er, som Brøndby skal ud og finde, det skal jo også være en, altså Mathias Greve er jo ikke en mellemrumsspiller, han er jo en anden type spiller, Brøndby mangler jo ham der, som Hany Mukhtar. Ja, det er Svartov kan, som Mukhtar kunne, som Jobbe kunne. Ja. Ja, så find en ny Jobbe, tak. Ja, præcis, eller en ny Mukhtar, ikke? Jamen, ja. og det er jo det, der er svært, fordi altså, det er jo sådan nogle hybridspillere, der trives sin rolle mellem at være midtbane og angriber, og det er jo det der flex, hvad hedder sådan, flexen mellem 4-4-2 og 4-3-3, ikke? Og det er jo svært at finde. Så, der er et vindue, der er åbent lidt endnu, så lad os håbe på det. Nu ved vi, om man skal vægte sine ord meget i sådan nogle podcasts her, ikke? Men altså, det jeg hørte i går fra en rigtig, rigtig god kilde, jeg vil gerne sige, at jeg har ikke tjekket op på det, jeg har simpelthen haft så travlt med vandredelen og så videre, og mine børn. Det er faktisk, at Brøndby har spurgt på Nicolai Wallis, inden FCK kom ind, men fik så at vide, at 30 millioner, så er de okay, hej. Hej. Ja, ligesom FCK i øvrigt har sagt, FCK vil ikke lægge mere end 2 millioner euro for ham. Men det er et andet segment, det ved jeg godt. Okay. Men det viser jo, altså, den type der, man kigger efter. Jeg har ikke gennemtjekket det, men det var bare en rigtig god kilde, der skrev til mig, at Brøndby har spurgt på Wallis, før FCK gjorde det. Giver mening.
Venner, er der mere, vi skal nå at tale om? Nu har jeg glemt det. Skal vi ikke lige skyde de tre angriber ned, som der har været nogen, der har skrevet til mig om Marcondes, McKinnock og Niklas Hellenius. Dem har jeg tjekket op. Nej. Eller... Ja, det var tre nejer der. Men spændende. Lad os se, hvad de henter med. Helt sikkert. Og faktisk, man kan jo følge dig på Twitter og følge med på BT, hvis man vil have dine transfer news først. Og så er der selvfølgelig jeres podcast, man kan lytte til hver uge. Må jeg meget gerne. Tak. Og så er der selvfølgelig Vinduesviskeren, hvor vi følger op, Kasper, hver uge og samler op på det, der måtte være rygter. Og nogle gange så har vi faktisk med, nogle gange har vi nogle andre med, nogle gange har vi ikke nogen med. Jeg synes, det var en god runde i dag. Er du opløftet, Kasper? Ja, altså jeg vil sige, man arbejder hen imod det, som der er behov. Altså der er jo ikke 10 huller i osten i Brøndbys trup. Der er nogle konkrete huller, og der synes jeg, man arbejder hen imod at få det styrket. Altså nu kan man sige, nu har man lige fået lagt Sebulon sådan ind i sidste uge. Man kigger på en 8'er i form af VAS, og der er også, så stemmer det meget godt overens med det her, men Niels sagde, to yderligere offensive, og det kan jo sagtens være en offensiv midtbanespiller og en angriber. Så ja, jeg synes, det, man arbejder frem mod en plan, og at der ligesom er struktur i det, det gør mig fortrøstningsfuld. Jeg kunne godt forestille mig, at Brøndby simpelthen ikke henter, hvis ikke det er den rigtige. Det, sådan kunne jeg også fornemme at snakken med Niels Frederiksen, at det skal være den rigtige. Hvis ikke det bliver det, så tror jeg ikke, de slår til. Det skal styrke det her hold. Der er mange kvalitetsspillere spiller i den her trup. Og jeg gider heller ikke flere. Ikke at der er noget vejen med det, de her mellem gamle spillere. Ja. Men man skal have nogen derinde. Altså, så har man rigeligt i forvejen, så jeg er helt enig i, at det skal være noget, der rykker noget, og ellers så kan man lige så godt lade være. Ja. Lad os sige, det var det for den her uge. Tak til jer to, fordi I var med. Tak for jer med. Selv tak. Tak god koncert. Til vores partner. Jo, tak. Ja, god koncert. Jeg skal lige sidde og se Brøndby. Og god kamp til jer alle sammen derude. På telefonen, mens et eller andet latterligt band varmer op eller sådan noget. Det bliver så ægget. Men det skal jeg selvfølgelig. Tak til vores partner her på programmet. Det er Magdal Glas og Byg og Format Biograf. Vi er tilbage med mere Vinduesfiskeren i næste uge. Vi ses. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.